Hej! Vi är tillbaka med ännu ett avsnitt av The Scoop. I Violetta denne uge gør Marco, DJ og Diego så klar til at tage Studio 21's adgangsprøve. Och Leon och Violetta bestämde sig för att bli samman igen. Och polisen kom till Violettas hus för att arrestera en man. Som alltid så är det mer än nok drama i serien. Lad os ta en nærmere titt. Hvor meget ved du om Violetta? Kan du huske, hvad der skete? Med så mange intriger og så meget drama kan det godt være svært at holde styr på det hele. Jeg tror, det er på tide, at vi spiller et lille huskespil. Så, I skal altså gribe en bold, som viser flere af dem presserens ansigter. I får så et spørgsmål ud fra det ansigt, som bliver vist. Forstår I? Ja. Er I klar til at teste jeres Violetta-ekspertise? Ja. Så lige så snart boldene bliver blæst op, så tager I en bold. Okay? Jag fick Violetta. Du fik Violetta. Hvem skrev en sang til Violetta, som hun var bekymret for at bruge? Det är inte Leon, eller jag vet inte. Nej. Jag tror faktiskt att det är Diego. Det er rigtigt. Ja. Godt. Celine, det er din tur. Og det blir Leon. Leon. Godt. Hvilken farve er Leons motocross-dragt? Jeg tenker kanskje at den var svart, men jeg lurer på om den er rød. Jeg sier rød. Ja, det er rigtigt. Jag fick Diego. Diego. Hvor ser Diego Violetta for første gang? Det är väl på festen på Umix. Det er rigtigt. Og Francesca. Francesca. Hvem tog ved en fejltagelse Francescas kuffert i lufthavnen? Jeg tenker først at det var DJ, men nej, jeg tror det er Diego. Godt gået. Det er rigtigt. Godt. Linnea, din tur igen. Okay. Nu blev det Ludmilla. Ludmilla. Godt. Hvem udfordrer Ludmilla til en danseduel? Oj. Nu glömmer jag bort här. Jag vet faktiskt inte. Jag säger DJ. Det er ikke rigtigt. Det er Violetta. Okej. Violetta. Violetta. Hvem er de 3 personer, som Violetta inviterede til at overnatte hjemme hos sig? Hvem er det? Ok, det er i hvert fall hennes beste venner. I hvert fall Francesca og Camilla. Og den siste er... Jeg har lyst til å si Ludmilla, men jeg tror ikke... Jo, jeg tror det er Ludmilla. Det er rigtigt. Godt nok. Så er det dejligt mere. Okay. Det blev Ludmilla. Ludmilla. Hvem overtager Ludmilla hovedrollen for i showet? Nu har jag lite dåligt minne känner jag. Men jag tror kanske att det kan vara Francesca. Det er rigtigt. Godt gået, Linnea. Celine, så er det din tur. Violetta. Violetta. Hvem ændrede festadressen til at være hjemme hos Violetta? Det vet jeg. Det er jo erkefienden til Violetta. Det er Ludmilla. Det er rigtigt. Det er Ludmilla. Leon. Leon igen. Okay. Hvem var forsanger sammen med Leon, da de optrådte for borgmesteren? Just det. Kan det ha varit Violetta? Og... Maxi? Nej. Desværre. Okay. Svaret er Violetta og Ludmilla. Jeg vil give jer et spørgsmål nu. Og den er jer, der svarer rigtigt først, har vundet det hele. Er I klar? Okay. Okay, så på jeg vælger en bold. Det blev Natty. Hvorfor kunne Maxi ikke få fat i Natty hele sommeren? Hon hade bytt telefonnummer. Det er rigtigt! Du har vundet!
High five! Du får high five. Bra jobbat. Neste uke så får vi se hvem som kommer inn på studioet. Og vil Diego lykkes med sin plan om å splitte Leon og Violetta? Det var alt fra oss her i The Scoop. Glem ikke at se Violetta hver mandag, onsdag och fredag på Disney Channel. Och stanna kvar här på Disney Channel och kolla in helgens premiäravsnitt av Hundar era, katter inte direkt. Missa inte det. Tack för att du kollade. Vi ses nästa vecka.